Hello everybody, og i dag er der kun en dag til november, det vil sige, vi går ind i november i morgen. Og det er tid til, at jeg skal vise jer, hvad jeg godt har kunne lide igennem hele oktober måned. Så jeg vil nu vise jer mine oktoberfavoritter. Og i den her måned har jeg i hvert fald pænt mange nye ting at vise. Så jeg synes bare, at vi skal komme i gang. Disclaimer, det har nok den mest mærkelige blanding af favoritter, jeg nogensinde har vist jer. Så ja. Det er mine stykker. Se, det er, hvad der sker, når jeg laver favoritvideoer. Jeg taber alle mine ting og medlægger dem. Klart. Den første ting, jeg har elsket her i oktober måned, har været den her highlighter fra Kiko. Og den er i farven 01, og jeg har lige tabt den, imens jeg filmede den her video. Så den er gået i stykker nu. Lige in the moment before I said this. Den og den, den gik i stykker der, så. Det næste, jeg har, er min Essence Make Me Brow, og den her købte i Tyskland. Jeg føler ikke rigtig, jeg har noget makeup med, der kan købe i Danmark egentlig. Ups. Det er en eyebrow gel mascara. Og jeg tror lidt, det er en dupe for Benefit Gimme Brow. Fordi det er Make Me Brow, og den ligner lidt den, så I don't know, om det er bare mig, der synes det. Og det er ikke en ting, jeg normalt har haft inde i min øjenbrydningsrutine, så den er sådan kommet ind i min øjenbrydningsrutine, fordi at jeg lige pludselig begynder at bruge den. Og jeg føler jo ikke, at det ser jo ikke dumt ud. Jeg har den i dag, og jeg har haft den i rigtig mange af de videoer, I har fået her i oktober måned. Så ja, der er ikke så meget at sige, andet end at den er fantastisk. Og det er en nejlak, og det er en OPI nejlak, og der er faktisk mange, der spørger om, har du egentlig kun nejlak på den ene finger? Hvor har du kun nejlak på din ene ringefinger? Jeg har på begge ringefingre, men jeg har faktisk nejlak på alle de andre negle. Men det er fordi, at jeg har været sådan lidt nedtonet i mine farver i den her måned, så jeg har brugt den her nude, flotte farve fra OPI. Den hedder Bubble Bath. Mit look nedtonet, så er det altid den her nejlak, jeg går til. Så har jeg en dagcreme. MX, maybe. Men det er min Nivea Aqua Sensation Refreshing Day Care Day Cream Daily Moisturizer. English on bleak today, wow. Altså for det første, så dufter den fantastisk. Oh my god. Den dufter mega mega godt og mega mega frisk. Og så er det sådan en let dagcreme. Og det har jeg brugt her i oktober. Og nu vi går hen i november, for jeg kan allerede godt mærke, at det er sådan ved at være blevet koldere. Så selvfølgelig, så er jeg gået hen til en anden creme, men den må I så få at se i nogle andre favoritter. Så får ens hud mere og mere brug for fugt, når det er, at det bliver koldere, fordi så hiver kulden ligesom alt fugtigheden ud af din hud. Så jeg er gået hen til en lidt federe creme, men resten af oktober måned har jeg brugt den her Aqua Sensation creme. Elizabeth Arden's All Skin Types 2-in-1 Cleanser, og den har været fantastisk imod min hud. Og den har en eller anden form for rigtig lindrende, sådan kølende effekt på huden. Og så har den dejligste duft af, jeg tror det er aloe vera. Jeg tror der er noget dørt, vand i den altså. Den har den dejligste duft af et eller andet mega stærkt, og det dufter sygt godt. Så har jeg endelig kunne vise jer den her. Jeg plejer at vise nummer 1, men jeg har fået nummer 2, woohoo! Og jeg er faktisk allerede færdig med den. Det tog mig under en uge. Fantastisk, men den er pisse fucking trist, og det var, nej. Jeg håber virkelig, hun laver en træer, fordi der bliver nødt til at ske noget i bogen. Der er nødt til at komme en et eller andet twist. Jeg kan jo linke bogtraileren, der er nemlig, jeg har lavet en bogtrailer for den her bog, holy moly. I beskrivelsesboksen, så kan I se den, og der kan I få at vide, hvilke byer de tager til, og alt muligt. Og man får bare en masse ting at vide, og den tager twist på et tidspunkt, og man kan godt komme til at blive lidt rørt af den og sådan noget. Men den er fantastisk. Så har jeg noget tyggegummi, jeg har været virkelig vild med i den her måde. Chewing gum, Mentos, Pure Press, Pure Breath. Wow, warm game, on fleek, Mentos. Hvis I kender bubblegum smag, det er det her tyggegummi, der smager det. Og det er nemlig ikke så, det er sugar free, og så er det med grøn te. I tell you, this is heaven in a bottle. Hvis vi fortsætter lidt i sådan noget spiselige mad indtag ting. Min yndlingste, som bare er all year round, min yndlingste, er den her Pikmi Green Tea with strawberry and lemongrass. Og den smager fantastisk. Grøn te er nok det bedste te, du kan drikke for din krop, for dit helbred og alt sådan noget. Og der er mange, der har spurgt, hvordan jeg har fået så hvide tænder og så flot smil og sådan noget.
Til dels fordi jeg har gummet bøje, men også fordi at jeg drikker grønt te, fordi grønt te hjælper med at give dig videre tænder. Altså sådan nogle forskellige frugtte, sort te eller rød te, det er sådan lidt lige meget. Hvis ikke det er grønt, så misfarver det dine tænder gule eller sorte eller mørke. Og det er jo med helst kage. Så jeg drikker altid grønt te, og jeg kunne rigtig godt lide jordbær. Men jeg har ikke noget imod at drikke det sammen med noget grønt te. Det er et tip til jer, hvis I godt kunne tænke videre tænder, så drik noget grønt te. Jeg ved ikke engang, hvordan jeg skal begynde på det her, men ja. Næste favorit er de her måleskeer. I tænker nok, what the fuck er det for en favorit at have? Det forstår jeg godt. Jeg ved ikke, om I sådan har det samme måde. Hvis man nu ser nogle amerikanske eller britiske, ikke så meget britiske, men mest nogle amerikanske, der laver DIYs. Hvad måler de så i? De måler i cups. De måler ikke i deciliter. De måler i cups. Så jeg har længe været på udkig efter noget, der kunne måle cups, og så fandt jeg de her fire skeer i tieren. Og hulmålige, hvor jeg har brugt dem siden. Hold da nu op. Der er til en tredjedel kop, der er til en halv kop, og så er der til en hel kop. Og jeg kan godt se, at en hel kop er lidt mere end en deciliter. Så jeg har virkelig elsket de her skeer helt højt, mens jeg har lavet ting, som andre, som amerikanske YouTubere har lavet, som man sådan kan bruge det meget til. Normalt så kan man bare regne ud på Google, og så sidder og regne sådan 2,3 deciliter ud. Hvordan regner man 2,3 deciliter ud? Altså der er ikke en 3, der er 0,5 og så er der 1. Så ja, vi fortsætter i den her mærkelige verden. Jeg har de her 5 tusser, og de har også været en favorit, fordi jeg ved ikke, jeg har bare rigtig godt kunne lide at sidde og tegne. Men de her tusser er ikke særlig god til at tegne, men I ved sådan nogle små doodles. De er fra Staedtler og hedder Metallic Marker. Og det vil sige, at de her farver har også sådan noget metalskær på sig. Den næste favorit, jeg har, er min iPad Mini. Eller skulle vi sige iPhone 25 har vi her. Og den eneste grund til, at jeg har elsket den her lille fine sag i den her måned, har faktisk været fordi, at min kære lille iPhone 5S. Se, her har vi iPhone 25, og her har vi iPhone 5S. De, ja... Hun stod sgu af i den her. Home-knappen virkede ikke. Den her knap virkede ikke, altså den her start-knap. Kameraet virkede ikke. Virker ikke. Det virker stadigvæk ikke. Og jeg havde bare behov for noget Apple i mine hænder, så jeg var nødt til at tyde til min iPad, som jeg nærmest aldrig bruger. Men efter jeg har gjort, så jeg har været igennem alt det her med det med hende, så har jeg bare været sådan tættere knyttet til hende, og nu er mit fjernsyn herinde, så det er fedt. Det sidste, jeg har med i den her favoritvideo, er mindre mærkeligt, eller er det? Det ved jeg ikke. Men jeg har valgt at tilføje moments. Man skal huske det bedste fra ens måned. Det er det, det her video går ud på. Vise, hvad man har elsket mest. Men det behøver ikke kun være materielt. Wow, fancy fancy ord, Pernille. Det behøver ikke kun være materielt. Det kan også godt være oplevelser, du har haft. Eller noget, du ikke som sådan kan holde i dine hænder. Der er nogle moments fra oktober, hvor jeg bare tænker, okay, mine favoritter. All over. Efterårsferien. Men jeg var i Spanien, og det ved I jo nok godt. Jeg har desværre ikke fået lagt vloggen op endnu. Men der har jeg været nede og besøge nogen nede i Spanien, og det var vanvittigt, vanvittigt, vanvittigt fedt, og jeg lige fået set, ja, dem igen. Det var et halvt år siden, jeg sidst havde set dem, og det var for lang tid. Og nu ved vi ikke engang, hvornår vi ser hinanden igen, fordi vi ved ikke, hvornår vi kom herop til Danmark. Men hun vil prøve næste år, så ja. Håber og beder til, at det bliver lidt stort, men jeg kan ikke vide noget, vel. Jeg prøver at forklare det. Vi kunne basically ikke finde ud af at komme ind til vores hotel her den første dag, hvor det var fredag i efterårsferien. Vi lige på efterårsferien. Det var GPS'er og mig og kort. Not a good combination. Nej. Så vi kunne ikke rigtig finde det her hotel, og det var mig, der sådan skulle sidde og holde den her GPS og læse op for min mor. Jamen okay, vi skal dreje til højre om sådan og sådan og sådan og sådan. Well, vi kom til at køre forkert sådan 3-4 gange. Så kom vi så hen til hotellet, vi fandt det, men vi kunne ikke finde ud af, hvor vi skal parkere. Og så kom min mor ud af bilen, og så står hele min anden familie nede i Spanien. Lige rundt om hjørnet, og det var bare, jeg ved ikke, mega overvældende, at der så står nogen bare og venter på en, og der bare giver en eller anden mega hjertevarm velkomst, altså. Det var helt vildt fantastisk, og så kommer de hen til, fordi jeg sidder stadig i den her bil. Og så kommer de hen og siger, hey! Og sådan, wow, jeg tror ikke, jeg skulle se dig før i morgen, men hej! Det var i hvert fald en af mine favorit øjeblikke fra
fra den her Spanien-tur. Det var da vi kom. Hvad har jeres favoritoplevelse her i oktober måned været? Let me know. Måske var det Halloween, måske fejrer I Halloween, så var det mega fedt eller noget. I don't know. Min har i hvert fald personligt været efterårsferie. Der er ikke så meget mere at sige andet end tusind tak, fordi I har set med. Jeg håber, I har det mega dejligt, og så ses vi igen i min næste video. Adios!